Det bør vi nok takke den tidligere ejer for, fordi han har været god til at holde den. Han var god til at holde den. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og velkommen til den danske brumbasse. Godmorgen, godmorgen. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg gør, men jeg gør ting forkert lige i øjeblikket. Jeg fatter det ikke. Og hvad var det for en lyd? Var det en rude, der var ved at ravne, eller hvad skete der? Nå. Jeg har fået en afmelding på mit sidste skolebarn. Så har jeg ikke så meget andet at sige end... Det er det. Og så vil jeg bare sige, det er det. Lad os komme i stiges dag. Og så vil jeg gerne lov, jo, så vil jeg gerne lov at sige undskyld, for hvis der var nogen, der følte sig krænket, og nogen, der følte sig negativ, at jeg var negativ i går og alt muligt andet. Det var jeg altså ikke. Jeg var ikke negativ i går. Jeg synes bare, jeg havde fat i et emne, jeg synes, der var spændende og interessant, fordi jeg har set en del video om det efterhånden, og jeg synes, at uden at være på datingmarkedet, så jeg kan egentlig ikke rigtig udtale mig også, som jeg gør det. Eller det ved jeg ikke, om jeg kan. Det føler jeg godt lidt, jeg kan jo. Fordi jeg har jo ligesom også været en del af det på et tidspunkt. Og jeg har nemlig selv givet op på det at date. Jeg var ved at være der, hvor jeg havde taget den beslutning om, at så er der også lige meget med kvinder. Ikke fordi jeg vil til at gå efter mænd eller noget som helst, men simpelthen, kærligheden må komme den dag, den kommer. Og så er det sådan der. Og så er jeg til, en julefrokostagtig tingest, hvor jeg møder en kvinde. Det her, jeg skulle egentlig ikke lige forventet. Men det er nok det, jeg havde valgt at ikke sætte næsen op efter det. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der gør, at kærligheden den kommer og banker på din dør. Hvornår den gør, eller hvorfor den gør, det har jeg ikke helt forstået. Nå, nu skal vi kigge på toglygter. Det bliver spændende. Der er fire køretøjer her, der har været forbi mig indtil videre, og ikke den eneste havde toglygter på. Sådan. God stil. God stil. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide, fordi der er ikke noget mere irriterende end at køre bag en. Du kan se de lugter der fremme, ikke? Ja, dem kan du se. Hvis du kan se dem, så behøver du fandme ikke at tænde dine toglygter. Hvis du kan se mine forlygter, så behøver du ikke tænde dine toglygter. Tag dig sammen. Lad være. Gå væk. Jeg er på vej over efter den første skoledreng. Og så piger snakker og alt det der. Ja. Og jeg forstår godt, hvis der var nogen, der følte sig krænket i går. Der var også dengang, da jeg sad derhjemme, der blev jeg sådan ved med at komme med ting, jeg kunne have sagt. Altså den vlog, der jeg lover jer for, den kunne fandme blive lang. Ja, det kunne godt nok, fordi jeg synes godt nok, der er rigtig mange TikToks, shorts og videoer og tis mig i øret omkring det her, netop det emne her. Jeg overvejede faktisk at inkorporere, hvor bare tage en video og putte den ind i min video. Det var faktisk lidt det, jeg havde tænkt mig at gøre, fordi det tænkte jeg, det kunne ligesom understrege det, jeg sidder og snakker om, så I ligesom kan se andre. Det var Søren. Han har cykel. Det er vores lokale tyrmand deroppe. Nå, så han har ikke lys på. Sådan slip fyre. Og det er sjovt nok, fordi jeg kontakter ham nemlig, mens han står i butikken. Hvad Søren, har du ikke lamper til den cykel, der du kører rundt på? Cykel? Nej, jeg cykler ikke. Nå, det er godt nok, fordi så var det ikke dig, jeg var ved at køre ned i mørke i morges. Det var godt. Ja. Men han er så en flink fyr, han er en mand. Han er altid venlig til at hilse. Og når man tænker på, hvor mange ansigter sådan en købmandsforretningsmand, der han egentlig ser i løbet af sådan en dag, så er det jo altså ikke i småtingsafdelingen. Der kommer jo folk ind fra nær og fjern, og jeg er rigtig mange af dem, fordi han er lokal, kender han, eller har en kontakt til, eller sådan et eller andet. Og jeg har ikke været til byens festivitas eller noget som helst, og derfor så synes jeg også, det er lidt sjovt, at han... Den smule kontakt, jeg har med ham deroppe, er nok til, at han kender mig og bussen. Han har også været så flink, og så en dag, så sad han ved kassen og spurgte han, hvad så... Har du fri dag? Eller er du ved at have fri? Eller... Han er flink nok til at spørge ind, det synes jeg skulle have... Det viser engagement i det her lille lokale samfund. Det er respekt for det. Jeg synes, det er fascinerende. Jeg synes, det er fascinerende, det synes jeg. Vi ses, når skolebørn lige bliver sat af, fordi nu er jeg snart op ved den første. Så må vi se, om han er klar. Nu er der jo flere dage, hvor jeg ikke har hentet ham her, på grund af, at de har fået en lille babe. Det var sådan set det, jeg glemte at sige i går. Det var, at på grund af hans lille søster, tror jeg nok, jeg fik sagt, og så fik jeg ikke sagt mere. Men det er på grund af hans lille søster. Han har fået en ny lille søster, der er kommet til verden. Eller moren har født en ny lille søster, og så skulle han op og flash den baby. Det er den vej, jeg gerne ville med det. Vi ses senere. Jeg har fået sat mine skolebørn af, og jeg sidder nu på vejen igen, ikke også? Og se, jeg tænker... Jeg er herovre. Der. Jeg sidder så og tænker... Hvorfor er jeg så uheldig at aldrig lande bag nogle biler, der så kører med toglygterne og forsøger at demonstrere? Men alle dem, der kører den anden retning, de har kraftigt med toglygter på. Hvad fanden er for noget? Så er det syg verden, vi lever i. Hvad der?
Der er lige mand, der skulle hilses på. Jeg synes sgu da, det er belastende. Hvis jeg forsøger at vise en pointe, ikke? Så er det sgu da ansvaret, at alle dem, der kører med toglys, de kører den forkerte vej. For helvede. Det ser man kan i dag. Det kan ikke. Der er noget galt med den der. Eller også så er det den der finger på rattet der. Lige, du får lige den der. Kan du se den på 600 meters afstand? Nå, det gør jeg faktisk ikke. Så for dig. Ja, det skal jeg lige love for dig. Så får jeg da ingen... Lad nu være med det pace der. Det er en pissebus, man. Eller pissebus i pisseappen. Piss. Nå, får du... Nå, det er den der. Ja, det er jippen. Den ser bare altid ud, som om den har lang lys på, men det har den slet ikke. Og det er fordi, jeg kører til daglig. Så ved jeg, hvad fanden det er, jeg kører og kigger på, ikke også? Ja, det er fandme smart. Jeg sidder her på vejen mange timer om dagen, mange timer om ugen, mange timer om året. Generelt mange timer. Jeg er så rimelig fascineret af, at jeg egentlig ser så få ulykker. Et eller andet sted. Altså få ulykker. Ikke bare sådan, at når der er en ulykke, der holder en ulykke. Når der er en gammel ulykke, der er en ulykke fra sidste uge. Altså, det er ikke det, jeg mener. Jeg mener, en ulykke ske. Her i søndags var jeg usvigeligt tæt på at have oplevet en. Der er en, der kommer ud fra en sidevej og eventuelt overser sin vigepligt, eller... Jeg er usikker på, hvordan det er sket, men en ting, der var helt sikkert, det var, at en af kommunens vogne, den holdt over i sådan et rækværk der, på en kant med en sundhedshjælper i. Det var eddermame ikke sådan super fedt. Der holdt en inde på rækværket, ikke, og så holdt der en ude på rabatten. Men det, jeg synes, der er fascinerende her, det er jo sådan set lidt, at der er... Der var rigtig mange mennesker til at hjælpe lige pludselig. Og så tænker jeg sådan lidt, er det for at hjælpe, eller er det bare for at se og komme hjem og så sladre til familien om, hvad man har set i dag? Fordi jeg havde mit kamera med, jeg kunne have sat det op, og så kunne jeg lave en timelap af det og sådan noget. Og så stod der og så forsøgte at hjælpe i gåseøjne, ikke? Men så bare skabt indhold til min egen vlog. Altså, det kunne jeg lige så godt have gjort. Det synes jeg heller ikke, man kan være bekendt som person. Plus at de har, altså, så kunne jeg selvfølgelig sløre deres ansigt og sådan noget der, men altså, nej. Vel, jeg synes bare, det er fascinerende, når man tænker på, hvor meget jeg er på vejen, og hvor lidt uheld jeg ser. Både ske, men også i det område, jeg kører i. Jeg synes sgu, det er fascinerende et eller andet sted. Og da jeg endelig kommer frem på stedet, så som jeg siger, der er rigeligt, der ligesom ser det. Der er ligesom er med til at forsøge at sænke trafikken og stands problemet. Og der er nogen, der bare går rundt og kigger og sådan noget. Altså, det synes jeg sgu ikke er okay. I det mindste, så kan man da springe over til vognen, stikke hovedet ind. Er du okay? Er der nogen i den her vogn, der er okay? Eller er der sket noget med jer? Eller... Og så videre. Godt, der var ikke nogen i den vogn. Jamen videre. Så skal man sgu ikke bare stå og glo. Der holdt 7 biler. Og den eneste, der faktisk sådan, de steder gjorde noget, det var ham, jeg mødte. Han havde parkeret sin bil ind til siden, og fordi han havde åbent dør, og det var næsten lige sket. Han var ved at lukke døren. Da jeg kommer ned til ham, så siger jeg, hvis du skal gøre dig selv en tjeneste, og du er mere synlig, så smid katastrofeblinket på. Fordi det vil være væsentligt bedre for dig. Og så siger han, nå ja for delen. Og han er nok i sådan en delvis chok oven i købet over lige at have set det her, eller hvad fanden det nu er. Altså, der lugter af sprinklervæske og kølervæske og andre ting og sager, der lå ude på vejen af væsker. Kører jeg forbi ham, fordi der er en bil mere, så tænker jeg, giv videre, om der er nogen af dem, der har ringet til 112. Jeg bakker lige tilbage, så siger du står her, har du ringet til 112 eller hvad? Er der nogen, der har ringet til 112? Ja, der har ringet til 112. Godt, jamen fint. Så kan jeg ikke se, at der skulle være flere grunde til... Altså, vi kan ikke være 7 mand om at få en mand eller kvinde ud af et køretøj. Det kan vi ikke. Jeg tror, der har været 2 bilister involveret. Altså, der er 2 biler og 2 førere har været involveret i det uheld. Og resten, det er 7 mennesker, der bare er enten tilkigger eller ja, jeg ved det sgu ikke. Eller nogen af dem der skal stå og spille kloge over og så sige, hey, du skal gøre sådan, du skal gøre sådan, du skal gøre sådan. Jamen hvorfor fanden er det så ikke dig, der er hernede? Nej, det kan jeg ikke. Nej, så hold din kæft. Så der bliver jeg sgu. Der bliver jeg frustreret, hvis folk de står sådan. Så lad være med at blande dig, hvis du ikke vil sidde her. Hvis du ikke vil være her. Hvis du bare kommer med gode råd og tips, så ti stille. Så gå et andet sted hen. Gå over og se, om du kan skubbe til den bil derovre eller sådan noget. Men det, pointen var bare, at jeg synes, det er sjovt, at jeg kører så meget på vejen. Og jeg ser så få ulykker. Den dag, jeg så endelig sidder i min privat, så er jeg næsten tæt på at se en. Eller opleve en. Ja. Det var egentlig bare det, jeg vil sige. Vi ses over på tankanlægget. Det er lidt sjovt, de sidste par dage, jeg har været herovre, der har lagt mærke til, at der har stået et meget lille tal på måleren på selve standeren. Hvor mange liter, der sidst blev hældt i. Nu var jeg ikke selv den store forbruger i går med 6 liter. Men 7. 96, og jeg tror nok, det var 4 et eller andet i går.
Det kan du lige gå tilbage i videoen og se, om det er rigtigt. Jeg ved med, at der er et billede af. For jeg sad selv og betragtede det, efter jeg var kommet hjem. For jeg glemte at kigge, dengang det var herovre. Åh, oh, vi skal lige have nogle tal med. Vi skal lige have nogle tal med. 98, 22. 38, 98, 22, ikke? Jo, fordi da jeg var over standeren, så kom jeg til at trykke forkert nummer, ikke? Altså, når man trykker forkert nummer, ikke? Så begynder ens hjerne jo at skal tænke. Det plejer som regel bare at ligge i dine fingre, ikke? Og så glemmer man de tal herinde, jo. Lad os min diesel på svinen, der. Diesel på svinen, der. Det får I ikke set, nej, jeg kan ikke se. 8, 10, 12, 14, 14.44 stopper den på. 14.44 stopper den på. Slutresultat, er det ikke sådan, at sige? Jeg ved ikke, hvad. Slutresultat er 15.01. Efter 14.44. Så jeg kører hjem og får redigeret, og så må du opføre dig ordentligt i mellemtjen. Jeg har fået en besked fra NT om, at jeg skal til kontrol, og jeg er nu på vej over efter en kvinde. Total lokaltur, der skal køres hjem over fra kropsvrederne her i lokalbyen. Så den kører jeg lige over og fikser. Så jeg er på farten igen, har fået læsset kurven af og er på vej ned mod Hobro, for dernede er der NT-kontrol i dag. Så jeg tænker lidt, hvis jeg er heldig, så kan jeg lige nå ned i vaskehallen med bussen, sådan så den også er pæn on the outside. Fordi jeg har gjort, hvad jeg kunne indenfor, så der er ikke så meget mere at komme efter. Det er der bare ikke. Jeg kan ikke gøre mere herindenfor. Det er sådan, det ser ud, og sådan ser det bare ud. Og det er bare godt, eller noget. Jeg er på vejen igen efter at have været i kontrol, så det var op i bad, og så direkte i kontrol, og så ud derfra. Det gik strygende hurtigt. Alt var, som det skulle være. Alt er tjekket igennem. Alt er bare gode bemærkninger omkring indvendig. Den ser fin ud. Rendt rundt om den. Ja, der er lige nogle små. Så begyndte han at gå i nykker, fordi jeg havde stået og sagt, at det var lige kommet ud af vaskehallen, når jeg havde gjort den rent i lørdag, så gjort den rent i dag, så begyndte han at gå i nykker. Så samtidig skal han bare holde sin kæft. Så begyndte han at gå i små sko og fandt alle stenslagene nede bagved ved bagdækkene. Og det er jo klart, det der stenslagene, de sidder, ikke? Det er jo det er sgu klart. Så dem begyndte han at gå og pege på, men der var ikke nogen af dem, der var kommet rust i. Det kan stadigvæk nås at lige få en klat og en grunder, og hvad fanden man nu siger, det der lukker det til, ikke? Jeg vil bare sige, at jeg røg igennem med flyvende farver. Der var én bemærkning, og det var rust heroppe foran, og det var det. Én bemærkning, men det var jo også en sprinter, der sagde, ja, så siger jeg, prøv at den er altså ikke ny, den her. Den her kørt i 389.000. Okay. Sådan skulle godt nok pæn af den stand. Og dobbelt. Det bør vi nok takke den tidlige ejer for, fordi han har været god til at holde den. Hold den pæn og i stand og ordentlig og ren og alt sådan noget. Det har han været skigod til. Det skal han sgu have. Den tidlige ejer, han har været super dygtig, har han. Jeg har fået en besked af Überfyrsten om, at vi skal over have vognløb 140. Der er kun én tur i dag, så det gør vi. Lad os lige tage en snak om, hvis du ikke ved, hvordan du pusser nogle gode vinduer i dit køretøj. Hvis du sådan lidt,
Jamen, jeg har altid stribe, og det ligner altid... Hvordan pudser du nogle vinduer i dit køretøj? Det bedste, du kan gøre, det er... Tag en spand, fyld den op med vand, 3 dråber opvaskesæbe, drypper du ned i spanden, og så tager du 3 dobbelt salmiakspiritus og jogger oven i spanden også. Så rører du rundt, jeg tager en klud og kører det på ruderne, og så tager du en sværper og kører efter. Og så får du altså de pæneste ruder, det gør du sgu. Hvis du så har en sværper, der efterlader striber, ja okay, fair nok, så er det sgu hvad det er. Og hvis du har en sværper, der hen over ruden, så har du alle de der ujævnheder, det er heller ikke godt. Så skal du nok ud og kigge efter en ny sværper, eller så skal du bare holde den anderledes. Det kan også gøre det. Og det var det. Det synes jeg sgu da er herligt. De spørger som regel til sådan noget kontrol her. Hvad? Har du dit kort? Ja, jeg har mit kort. Og på det kort her, der er min BAP, altså alle mine papirer. De spørger, er det her en vogn 4 eller en vogn 5? Og så siger jeg, det er en vogn 4, fordi der er ikke trappebetjener, og der er ikke kørestol, eller rullet kørestol nede bagved. Så derfor så er det en 4 og ikke en 5'er. Der er 12 sæder i, og jeg nåede ikke at spørge, fordi de var allerede i gang. Han var ude og registrere min nummerplade, inden jeg overhovedet landede. Der skulle ellers lige til at spørge, men så var det i gang, og så tænkte jeg, så kan det lige meget. Kan vi starte forfra? Jeg kunne godt tænke mig at få det her med på bånd. Kan det lade sig gøre? Nej, det må du ikke. Nej, jeg fik ikke spurgt. Og jeg tænker også bare, at jeg klipper hovedet af ham, der var inde i bussen. De tjekker selerne, de tjekker sæderne, tjekker antallet, og så tjekker de bespændinger til kørestolen. De tjekker rundt om, hvordan den ser ud. De tjekker mine papirer, om de er i orden, har jeg, og det kan han jo så ved at scanne det her QR-kode, der er herude. Så kan han så scanne den, og så kan han så se mine papirer. Jeg har BAP 1, 2, 3 og 4, hvilket er det, der er krav, ellers så må du ikke køre. Det jeg kører i hvert fald. Hvad var det så? Så kortet bliver tjekket. De tjekker liftpapirerne og køretøjets registrering og godkendelse, eller hvad det hedder, synsprøven, synstesten, eller hvad fanden den hedder. Den tjekker de også lige. Nogle gange ikke. Det er sådan en kartoffel. Og så tjekker de en forrengøring. Så tror jeg faktisk, det var det. Jo, så tjekker de også min uniform, om den er... om jeg har sikkerhedssko på, om jeg har tøj på. Om jeg har det tøj på, som der står i vores papir, at vi gerne skal have, når vi kører det, vi kører. Så det vil sige så, at det er en form for uniform, ikke? Så er der et rengøringskit, førstehjælpskit. De ligger herovre, i den dør derovre, for mit vedkommende. Og så alle mine andre papirer, de ligger... Hun lige en flue! De der nye moderne solbriller der, de er simpelthen de er så store her, mand. Ligner en flue. Det er lidt ligesom det, det gjorde her. Hvad delte mig det tilbage i 2015? Jeg synes, jeg har set det på mode før, hvor jeg bare tænkte, okay, det er noget, der mindte mig om 70'erne. Altså, så langt trækker det tilbage, ikke? Så er det sådan set det. Jo, så tjekker de lige. Ja, rengøring, det har vi snakket om. Ja, og den bedste måde at puste din ruder på, den har vi også snakket om. Men jeg kan se, at jeg har noget tjære hen ad siderne. Det skal jeg måske lige have kigget lidt ind i. Det er ikke så heldigt. Jeg tror faktisk, det var det. Jeg kører over og tager vognløb 140, og så er der den ene tur, og så skulle jeg gerne op til mine egne skolebørn derefter. Vi ses senere. Yes, jeg er færdig med børnene over i Arden og har kørt dem. Og der var kun én tur i dag, så det ud til sådan lige PTU, men bare sådan en cirkus der omkring. I don't know. Ja. Jeg er på vej over efter mine egne børn over i Skørping. Før jeg fik det her plastikkort, så skulle du gerne have dine papirer klar. Det vil sige, så de BAP-beviser og alt sådan noget. Så alle dine AMU-beviser, dem skulle du bare have klar i en mappe. Lagt fra. Sammen med de der papirer på liften og køretøjet, at det er nysynet for nylig, eller synens ikke for nylig. Som om, at, nå, du skal snart til... Vi får en time eller sådan noget andet information om. Du skal til... Ikke også? Du skal til NT-kontrol. Okay. Og når man så har været til NT-kontrol, så er der ikke så meget andet kommet. Men pointen var bare, at vores papir, BAP-bevis og den slags, sådan nogle AMU-kurser og den slags, det har de lagt på sådan en her. Hvilket jeg synes er smart, men alligevel ikke smart nok, fordi kunne man have lagt en chip her i, ikke også? Så kunne vi også komme ind på Candy-arkaden for eksempel. Og komme på WC eller få en kop kaffe derinde i NT-stuen. Så selvom man er NT-chauffør, så er man ikke helt NT-chauffør. Ja, det var for lag, ikke? Ja, man skulle godt blive lidt gal i Rubén, ikke? Det er fandme ikke okay, vel? Hvem arbejder for? Jamen, det er også rigtigt, jeg arbejder for Webstrup, ikke også? Men det er ikke det, der er pointen er, at jeg kører NT-flexkørsel rigtig meget af tiden. Så derfor så synes jeg, at jeg er lige så berettiget til at lige tage en pause eller
en kop varm chokolade eller en kop derinde, hvis jeg har lyst til det. Eller gå på WC derinde. Brug deres WC'er, i stedet for at skal betale penge for det via... Fordi jeg mener, de har sat betalingsbokser op. Hvis du skal ind, så skal du smide en 2 eller en 5 eller sådan et eller andet. Det skal du... Jeg tror måske også godt, du gør det med... Jeg ved det ikke. Men jeg synes bare, det er urimeligt et eller andet sted. Vi er ind til chauffør, men vi er ikke helt ind til chauffør. Så det er sådan lidt... Screw you, assholes. Jeg har fået sat alle mine skolebørn af. Jeg snakkede lige med den sidste mor her. Jeg har jo noget, der hedder BRONDAL. Fotos. Og det er simpelthen fordi, at jeg vil høre hende. Jeg har ikke prøvet at tage babybilleder før. Så det kunne jeg faktisk godt tænke mig nemlig. Så sådan noget, det synes jeg, det kunne være sjovt jo. Hvis det var, at man lige... hvis jeg kunne få den mulighed. Så jeg sagde, at kunne det have interesse? Ja, det vil hun meget gerne. De har snakket om det og sådan noget. Og så siger jeg, fint nok. Jamen, kunne det så være en mulighed eller en lyst, de havde? Så ja. Fordi så kan jeg ligesom prøve at tage sådan nogle billeder. Og så se, om jeg kan finde ud af det, om jeg kan fange barnet i der, hvor barnet smiler, eller griner, eller fniser, og hvor gammel skal barnet være, og så videre, og så videre, og så videre. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg vil tage penge for, fordi ikke så meget af det, at det er et barn, som jeg kører med, men mere fordi, at jeg har ikke prøvet det før. Så jeg er nødt til at sige, for jeg kan sige, at jeg har prøvet og har en smule erfaring med det, så er jeg nødt til at gøre det. Og så kan man så poste nogle billeder, og så sige, så har jeg prøvet det... Det er ikke meget erfaring, jeg har, men jeg har lidt, og jeg vil gerne have noget, jeg vil gerne have meget all around erfaring. Jeg vil gerne have noget erfaring, som ligesom giver mig en... Jeg har prøvet at skyde stjernebilleder, jeg har prøvet at skyde blomster, jeg har prøvet at skyde insekter. Få insekter, men jeg har skudt nogle insekter. Jeg har skudt mennesker, jeg har skudt lys og... uden lys og dyr og hesterytter og... Altså, jeg har prøvet at skyde lidt forskelligt, og biler har jeg sådan lidt også skudt. Så derfor så tænker jeg, det kan jo nok noget, hvis jeg lige får lov til at skyde lidt babyfotos. Så har man også det med i sin portefølje, eller portefolie, eller hvad det nu her. Så mor hun bad mig om at sende hende et link med adressen til den der side der. Og det tænker jeg helt sikkert, jeg vil gøre. Men jeg er ved at være hjemme. Det var dagen for i dag. Så vil jeg sige tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian. Og det her, det var den danske rummebasse, og vi er glade, fordi at, du kom forbi og brugte din tid sammen med os her på kanalen. Også, hvem er det? Mig og mit ego, for fanden. Det er med og min ego. Hvad fanden skete der der? Manden var totalt ude af koncentration, kan jeg vist kunne antage. Ved I hvad? Vi tager også lige en hurtig bitte snak om brændstof, ikke? Skal vi ikke gøre det, så er det jo også ude af verden. Fordi i dag har ikke gået godt, som jeg overhovedet ikke. Og jeg plejer at sige, at jeg har ikke koncentreret mig, jeg har ikke Der er ingen stjerner på de tre søjler. Den hedder 9,2, og den har ligget på 9,4. 196 km. I kan selvfølgelig lige komme herned og se det i stedet for. Så får I nogle tal og kuglure på i stedet for. Ikke? Det der, ikke? Det er ikke så godt. Det kunne vi godt have gjort bedre. Så mit navn, det var Brian, og det her, det var DDB. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende? Moin. Bzzz.